ja, det er lidt pinligt. Vi var i weekenden til Emil Nation træf, og jeg tænkte ikke over, at jeg kørte på reservetank, så jeg når derhen og når hjem dagen efter, da jeg skal starte min bil. Så er den helt død for benzin. Så jeg har ringet til Jannis. Han kommer med en dunk, så må vi lige se, om han sviner mig. Det er lidt pinligt. Jeg har også fjernet min skæg. Det er jo heller ikke en hemmelighed, at vi har fået trøjer. Skud til benzin, for at vi sender os nogle trøjer. Vi håber på, at vi kan starte et godt samarbejde med dem, så vi kan få nogle collections ud med nogle designs af vores biler. Vi burde få sådan en collaborator-side inde på deres side. Nu kan jeg se, at Jannis kommer i Passaten. Jeg ved, jeg får en syg sviner. Hej, Jannis. Idioten løber tør for benzin. Jeg har lige sagt, at jeg nok vil få en sviner af dig. Lad os putte noget benzin i, så. Han ser skuffet ud. Jeg tror, jeg har den her trøje på. Den er frisk. Du er ind til tanken ved Rema, eller hvad? Min dør skal også lige lukkes. Sådan. Så trænger vi lige den spand her helt op. Inden for noget tid, så får jeg lavet nogle flere ting ved bilen, så der kommer nok noget mere content ud med den. Jeg har planer om, at den skal sænkes, og så skal jeg have nye bremser, smidt A2000 bodykit på. Primært udstødning også, den er også ret vigtig. Fordi den, jeg har på nu, den lyder for det første af helvede til at pisse utæt, men vi laver bare fuld biltema. Hvordan fuck er jeg lige blevet? Nå, så er den fyldt helt op. Jeg tankede for 818 kroner. Painful for min lønseddel, som ikke er særlig stor. What is going on? Jeg har 4 dage til syn. Jeg var lidt forsinket. Det var meningen, at jeg skulle begynde på det for 3 uger siden. Jeg smed motoren i går, forberedte den lidt, og nu gjorde den klar, at den kunne tænde. Men den tænder ikke. Hvad problemet er, det ved jeg ikke, og jeg skifter ECU. Jeg tror, det er, fordi motoren er fra en nyere model, så ledningsnet på den sorte derovre, hvor jeg tog motoren fra, den er nok anderledes. Så jeg smed den bare tilbage i den sorte, og så samler den der, og så stiller jeg den udenfor, og så bliver den klar til næste sommer. Big loss. Well, it is what it is. Og det værste er, nu skal vi fucking gøre plads herude til 4 biler i weekenden. Der kan godt være 4 biler, men der skal gøres et eller andet. Massen skal samles og køres ud, og vi tænker, vi råder lidt op, for der ligger lort overalt. Rigtig mange motorer overalt. Vi havde egentlig lovet, at vi ville komme med en tur, hvor Masten skulle køre igen. Der kommer rigtig meget bilcontent, vi alle skal lave noget. Og vi har fået nogle nye biler. Hej Simon! Det ville være så ked af, hvis du hjalp, Simon. Bare lige lidt. Ja. Så, det var så sådan en tunge Honda-motor, den vejer ikke skid. Er der olie på? Fuck, der klikkede vi ikke. Okay, klar. 3, 2, 1. Det er bare lige min indkøbsliste, det her. Så skal de bare ind og stå på række. Det roder lidt lige nu. Ja, hvorfor gør det, Lukas? Det kan lidt bedre, end hvad jeg troede faktisk. Du larmer! Hvad er I i gang med her? Anlæg. Rigtig dårlig højtaler original. Eller ikke engang original, uoriginal. Men det lyder lort, så vi putter den ultimative lydpakke, du kan smide i. Biltema. De er fucking billige, men de er sindssygt gode biltema. Jeg også bare gøre det i Opel. Det vil jeg gøre. Jeg har smidt den ene i Passat, jo. Hvor er vi på vej hen, Janni? Vi er på vej hen, Simon. Eller vi er faktisk på vej hen afmelde Mustang. Og så skal vi hen og hente en BMW. Vi ser senere, hvad det er for en. Jeg tror nok, det er noget E32 eller i den stil. Er du excited for at kigge på en ny bil, Volvo? Nej, jeg er blevet tvunget igennem flere måneder til, at jeg skulle sælge min fine daily driver til at købe noget skrald. Okay, jeg har fucket lidt op. Jeg har faktisk glemt at filme en god chat af det. Jannis og jeg, vi skulle hente Volvo Simon, så han kunne komme ud og få kigget på den her E32'er. Men da vi endelig nåede frem, fik vi ikke rigtig filmet derude, fordi at det var utrolig sketchy derude. Men jeg kan fortælle, at bilen den var i vanvittigt dårlig stand. Bremserne virkede ikke. Alle elråder var i stykker, soltaget, det duede heller ikke. Det blev alt for varm, bare under tomgang, da den slet ikke havde noget kølervæske overhovedet. Men generelt var den bare i virkelig ringe stand. Men heldigvis, så fandt Volvo Simon ret hurtigt noget andet, som han skulle ud og kigge på, og det blev også til en vanvittig sjov tur. Men det har vi faktisk fået ret meget ud af, så det kan I få lov til at se her. What is going on, Volvo? Looking on Volvo. Det er Aarhus nabolaget igen. Denne gang ikke BMW, men Volvo. Vi kommer i Volvo med Volvo for at kigge på Volvo. Så det er second trip, og vi håber på, at du faktisk får noget den her gang. Nej, jeg vil bare gerne op og kigge. Det er bare hyggeligt. Og den her gang der er det ikke Jannis, der er det Jamir. Yes, in the Volvo. Looking at Volvo. With Volvo. Yes. Det synes til, at han køber den. Den er ret pæn. Vi var i en køretur i den. Fuldstændig hjernedødt. Lyder hjernedødt. Man sidder hjernedødt i den. Crazy kabine. Så det ser ud til, at Volvo Simon officielt bliver Volvo igen. Vi har spurgt om lov af sælgeren, om det er okay, at vi lige filmer lidt og tager nogle billeder, og det har han sagt ja til. Han synes, det er sjovt, det vi laver. Super flink gut. Stiv pik. Du kan se, det var ude at køre, og han er fandme glad.
fortæller mig lige, hvis den sagde 35, så er jeg stadig købt. September 28. Daylight. The monsters have overtaken the city. Snakker for sig selv, jo. Den er fin dæk. Den laver brænder på begge baghjul, der skal op ad grusstien. Det er fandme fint. Jeg kan slet ikke falde ned. Det eneste, der er jo forrude, lidt rust på bagruden. Udstødningen er jo meget lavt. Turboen, den skal nok lige af for at skære ny gevind i. Ellers synes jeg fandme, det er fint. 27.000. Jeg kunne have sagt meget højere, jeg har stadig købt den. Skal vi have soundcheck? Tillykke med at være Volvo igen officielt. Det gjorde jeg også før, jo. Ja, men der havde du sådan en morfar Volvo. Ja, men det er rigtigt nok. Og jeg har selvfølgelig heller ikke rigtig filmet en afslutning til den her video, så det gør vi bare sådan her. Jeg ved ikke rigtig, hvad man siger. Tudelu.